Hvad så folkens, og velkommen til denne video. I dag, så vil jeg godt lige forklare jer nogle ting. Jeg er blevet rask, og det er fandme fedt, fordi I har nok set på Instagram og Snapchat, at min stemme, den var helt fucked, og jeg kunne ikke tale og bla bla. Men nu er jeg blevet rask. Men så er der også sket nogle dårlige ting, og det dårlige er, at mit SD-kort, det virker ikke igen. Altså, no bullshit, jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg kan lige prøve at sætte det ind i min kamera her. Lige nu ser der et andet det, fordi jeg skal lige prøve noget. Men den er ikke på lock, hvis du lige kigger og fokuserer. Den er ikke på lock, og det er lidt reset her. Men jeg prøver lige at tage det ind her i hvad det er, kameraet. Og så tænder vi. Så det virker nu, som vi kan se, men hvis jeg begynder med at optage i lang tid, så i 2 minutter, siger jeg, der er omkring. Så lige pludselig så siger den, hvad fanden er det nu? Det er card, arrow, et eller andet. Og det vil så sige, at kortet det ikke virker. Men det er bare mærkeligt, at den kan optage i 2 minutter, og så lige pludselig så siger den, nej, du kan ikke optage mere. Så hvis der er nogle kloge hoveder derude, som der giver hjælp mig, så må jeg meget gerne skrive det i kommentaren. Fordi jeg skal bruge det den 29. marts. Og den 29. marts, gæt hvad der skal have der. Der skal jeg til land sammen med en der August. Mig og August, vi har aldrig nogensinde mødtes en anden før en real life. Vi har kun snakket via computeren. Så det skal nok blive mærkeligt at snakke med ham og se ham. Fordi at man er jo aldrig sådan sætte hinanden face to face. Og så der kommer en i billedet, så hvis I har lyst til at komme med, så skal I bare gå ind på den hjemmeside, jeg smider ned i description, og købe en billet. Herfor, lige nu er de sådan ret dyre, fordi at, det er tæt på lukningen. Men altså, I kan jo bare skrive til Bongo og spørge om spons. Ej. Men billetten lukker om 10 dage, eller tilmeldet lukker om 10 dage, så I skal til at komme i gang. Men det er bare det, at jeg kommer til det land. Det er den 29. marts til den 1. april. Og så nu ser du og tænker, Magnus, det er sgu da en torsdag til en søndag. Og ja, det er det. Men så kan jeg bare sige, det er midt i påsken, så du skal ikke i skole eller på arbejde. Men mener du skal på arbejde i påsken. Men det ville være super fedt, hvis I tog med, fordi så kunne vi sige hej, og så kan vi snakke, og så kan I måske komme med på min livestream. Jeg ved ikke helt, om jeg livestreamer for landet. Og hvis jeg gør, så bliver det nok CSGO, jeg streamer. Men i hvert fald, jeg håber, at I vil tage imod den her video, fordi at jeg ikke har været aktiv i en måned. På grund af sygdom, og på grund af, at kameraet ikke virker. Men nu er jeg blevet rask, og det er fandme godt. Jeg håber, vi ses til landet. I var det super godt. Jeg ses. Hej hej.